85, 58. 85, 58. Nej, undskyld, 13, 58, 13 nye. Indkastet 6404. 6404. Det med at stå i fagforeningen dengang, det var altså ikke noget, der var velset fra ledelsens side. Der gik jo en op og ned af ryggen på os, og så om vi nu sørgede for at svare det, der ringede. I kan få mig til at gå op og sige goddag til forstanderinde, men I får mig ikke til at neje. Vi skal være der, hvor tingene sker, og det er jo noget nyt i forhold til at være i TDC. Her med de sidste fratrædelser, jeg kalder dem altid fyringer, det er jo, at vi kan godt mærke, at kapitalfondene de har taget over. I 1876 opfandt Graham Bell telefonen. Allerede i januar 1881 åbnede Københavns første telefonnet med blot 22 abonnenter, og året efter var tallet steget til 400. Kun 3 år senere, i 1884, opfandt Danske Telefonarbejdere fagforeningen. Foreningen for arbejdere ved det elektriske fag. Det blev hurtigt til Telefonarbejdernes fagforening. Den har nu eksisteret i 125 år. Godt 50 telefonarbejdere fra Københavns Telefonaktieselskab, KTAS, gik sammen, og samme år blev fagforeningens fane indviet. Kundskab er magt, stod der på den. Hvorfor blev det fagforeningens motto? Der er jo ingen tvivl om, at de mennesker dengang vidste, at teknologien den vil jo skifte hele tiden. Og det, der er vigtigt, det er jo, at når man har medlemmer, at de er veluddannede. Så jeg vil tro, at det, der skete dengang, det var, at man sikrede i hvert fald, at folk skulle uddannes ordentligt. Og det er jo en af de ting, der altid har været højsædet i vores afdeling alle årene igennem. KTAS var i mange år en arg modstander af fagforeningen. På opslagstavlerne stod blandt andet, at tale om fagforening er forbudt i arbejdstiden og på selskabets grund. Og det var slet ikke nemt at være fagforeningsformand. Hver gang de fandt en ny formand, så gjorde ledelsen ham enten til mester, eller også kunne man risikere at blive fyret. Så det med at stå i fagforeningen dengang, det var altså ikke noget, der var velset fra ledelsens side. Det var mændene, der organiserede sig. Kvinderne, telefonistinderne, kom først med på vognen i 1913, da de etablerede Københavns Telefonistforening, afdeling 8. Da telefonen kom til Danmark, blev abonnenterne betjent af borgerskabets velopdragende, ærbare døtre. De skulle være ugifte. I begyndelsen var der ikke så travlt på centralerne. Telefonisterne kunne nemt passe et håndarbejde ved siden af, men det var så med lønnen. De fik blot lidt lommepenge, de såkaldte nålepenge. Der blev også lagt stor vægt på en pletfri vandel hos de unge telefonistinder. Og der var ikke plads til sidespring, da 91-årige Ulla Larsen startede i 1935. Der arbejdede en på den arbejdsplads, hvor jeg kom ind, som i sin tid havde været tjenestemand. Og så fik hun et barn uden for ægteskab, og så måtte hun rejse fra centralen. Og så gik der nogle år, og så søgte hun ind igen, men hun kunne ikke blive tjenestemand, men hun blev kommet ind som det, man kaldte vikar dengang. Telefonistinderne ville ikke finde sig i, at ledelsen blandede sig i deres privatliv. I 1920 blev mange års opsparet irritation udløst. De gik i strejke med krav om ret til at blive gift, højere løn og at blive tjenestemænd med pension. Strejken brød ud nytårsaften i 1919, og den varede i 6 uger. De gik strejkevagt i den kolde tid, iført de såkaldte balladehatte og lune movidisser. Og det, de fik ud af det, det var jo faktisk, at de først og fremmest fik lov til at blive ansat som tjenestemænd, og de fik bedre lønvilkår, og så fik de selvfølgelig lov til at gifte sig. I mange år var arbejdet som telefonistinde præget af en streng disciplin. Der var egentlig ikke så meget sjov, fordi det var næsten, jeg vil ikke sige kæft-trit og retning, men altså lidt i den retning måske. Der gik jo en op og ned af ryggen på os, og så om vi nu sørgede for at svare det, der ringede. Og
Og så når, hvis ikke man gjorde, så fik man et prik i ryggen. Forstanderinden svævede over vandene og skulle nærmest behandles med erbødighed af de undergivne. Det oplevede 79-årige Gerda Gravesen i 1959. Da jeg kom, så var det sådan, at når man kom ind i salen, så skulle man gå hen til forstanderinderne og neje og sige godmorgen. Det kan jeg huske, at det gjorde jeg altså ikke. Jeg sagde, at I kan få mig til at gå op og sige goddag til forstanderinden, men I får mig ikke til at neje. Jeg har været gift, og jeg er alene med 3 børn. Jeg går ikke op og nejer for en forstanderinde. Det gjorde jeg ikke. Nå, altså, man kiggede lidt, men jeg gjorde det ikke. 15:30. Jeg kan huske en gang, hvor jeg sad med en abonnent. Og Det har altid været lidt finere at være telefonistinde end så mange andre job. De havde grønne uniformer på, når de var på arbejde. Og på uniformen kunne man se, hvor langt de var nået i karrieren. En tjenestemand havde for eksempel 2 striber på kraven. Ingen var i tvivl om sin plads i hierarkiet. Og hvis telefonisten ikke var høj nok, kunne hun altid passe mellembys, hvor hun ikke skulle række så højt. man skulle have en vis højde. Det havde jeg ikke just, for jeg er ikke så høj, men jeg kom der igennem, og der var også pladser, man kunne være, hvor man ikke havde brug for den store højde. Sådan et sted, hvor jeg begyndte, det var det, der hed mellembys i gamle dage. Man skulle dreje på sin drejeskive ME, og så kom man til mellembys. Så blev man noteret, hvis man skulle tale med for eksempel Roskilde, blev man noteret på en lille kupon, og så skulle man selvfølgelig opgive sit eget nummer, så der kunne blive ringet tilbage, når der var en ledig linje. 2009. Et pænt sprog var helt nødvendigt for at blive telefonistinde. Jeg var københavnsk, som de sagde. Jeg var for bred i talen. Jeg skulle sige pænt taga. Jeg sagde taga. Og sådan. Så skulle jeg jo sige vester, og jeg sagde vester. Sådan der. Så jeg skulle altså lære at tale lidt pænere. Vester. Telefonistinderne skulle passe deres arbejde. De måtte ikke tale med hinanden, ej heller drikke kaffe, og de måtte ikke bare forlade deres plads, hvis de skulle på toilettet. Så kunne man jo ikke rejse og gå på toilettet, uden at man skulle vende sig om og spørge ens overordnede, om man måtte have lov til at gå på toilettet. Og så skulle der en ind og afløse en i pladsen, før man kunne gå. Mens telefonistinderne havde deres at slås med, havde telefonarbejderne et yderst farligt arbejdsmiljø. De skulle springe fra tag til tag, når der skulle trækkes kabler. Og der var ingen form for sikkerhed. Der blev trukket kabler både sommer og vinter, hvor tagene var glatte. Og det er ikke så mange år siden, at telefonfolkene klatrede op i masterne på denne måde for at foretage forskellige reparationer. Det var jo dengang, man havde tårnnummer, og tårnnummerne dengang, de stod jo op på hustagene, og det var utrolig farligt arbejde. Danmark blev hurtigt en af verdens mest telefonsnakkende nationer, og telefoncentraler skød op både i byerne og på landet, hvor centralen blev passet i den lokale brugs. Og så måtte kunderne i butikken vente. For at telefonerne fungerede, skulle der ikke alene være telefonister til at betjene abonnenterne, men bagved det hele var der en stab af montører og teknikere, som sørgede for, at teknikken var i orden. Mekaniker Godfred Sørensen begyndte i 1959 som aspirant på Ryvang Central. 5 mand passede teknikken. Nu står vi i en af de gamle DEMI-centraler, 7A1-centraler, og den krævede altså utrolig meget vedligeholdelse og smøring, som man eventuelt kan se her på billederne, hvad vi skulle foretage at skifte tandskiver og rense meget. Der var meget rensearbejde, for det er der mange vælgere, der roterede rundt og skulle danne kontakt. I midten af 1950'erne begyndte telefonselskaberne at gøre telefoncentralerne fuldautomatiske, og først i slutningen af 1970'erne var telefonistindernes æra forbi. 4 telefonselskaber dækkede dengang Danmark. KTAS, Fyns Kommunale Telefonselskab, Jysk Telefon JTAS,